Til konsumvinen, som oftest bliver drukket inden for samme døgn, vinen er købt, så en screwcap rigtig fin, et skruelåg, fordi den interagerer ikke med korkproppen, den får ikke korksyge, som op til 2-3% af alle vine i princippet kan få, hvis de har korkprop. Når det er en screwcap, så er vinen bare lukket, og alt er godt. Når der er en korkprop, jamen så tillader det vinen, og at vinen kan ånde, og vinen vil udvikle sig over tid, og faktisk blive en bedre oplevelse. Dog skal det siges, at man kontrollerer ikke alle stykker korkprop, man tager stikprøvekontroller. Og det vil sige, at der kan være nogle stykker kork, hvor der kan være en fejl i, og det kan påvirke vinen, så det lukker frugten ned, og kan lugte og smage lidt af vådt pap. Og det er altså 2-3% af alle vine, hvor det kan ske. Så fordele og ulemper, men en potentielt stor vin, den skal have en korkprop.